I denne video skal vi høre om Bibelens Gud, som han har åbenbaret sig for os som tre og en. På en og samme tid tre og en. Vi kalder Gud, som han har åbenbaret sig i Bibelen, for vores treenige Gud. Det er jo ikke et ord, vi møder i Bibelen. Vi kan ikke finde det. Det her. Og det har fået mange til at tænke og sige, at det er problematisk at tale om Gud som treenig. Og mange har rejst den tanke, om det her ikke i virkeligheden bare er et forsøg på, ud fra vores egne menneskelige tanker, at prøve at komme Gud ned i en kasse, hvor vi ligesom kan overskue ham og have styr på ham og forstå ham. At vi med dette ord prøver at skabe en ramme, hvor vi kan ramme Gud ind og forstå ham logisk. Logisk rumme Gud inden for vores logiks rammer. Intet kunne være længere fra sandheden. Det er sandt, at selve ordet treenig blev udformet på et tidspunkt i oldkirken, hvor den kristne menighed var udsat for et stærkt pres, ikke mindst fra den græske filosofi. Et pres i retning af at formulere den kristne tros indhold i logiske kategorier, så at den kunne give logisk mening. Og alt det, som ikke gav logisk mening, det var man udsat for et pres i retning af at fornægte. Men så var der nogen, der trådte op imod det her og sagde, vi vil tro på Gud og på, hvad Gud siger, sådan som han har talt i Bibelen. Og vi vil ikke lade hans ord og åbenbaring begrænse af, hvad vores logik kan rumme. Og derfor så vil vi tro på Gud præcis, som han åbenbarer sig, hvor ulogisk det end måtte være. Og er der noget, der er ulogisk, så er det at tale om Gud som en, der på samme tid er tre forskellige, selvstændige og dog en. Den, som udformede selve dette begreb, det var en af vores kirkefædre, Tertullian, udformede begrebet treenig. Han levede fra 160 til 225 efter Kristus. Og han var bibelteolog. Han gennemskuede meget tidligt, at den kristne kirke må ikke give efter for presset i retning af at formulere troen logisk. Vi skal tale om Gud, som Gammel og Nyt Testamente taler om Gud. Vi må læse skrifterne, og hvad Gud siger der, det må vi sige efter. Og så ser vi, at i skriften har Gud åbenbaret sig som tre og en, og det vil vi fastholde. Det vil vi ikke give køb på. Han er tre og en, treenig. Denne formulering blev altså udformet for netop at værne den kristne tro mod den det pres, der kom fra ikke mindst græsfilosofi i retning af at tale logisk, i logiske, overskueligt, menneskelige, forståelige kategorier. Nej. Vi taler om Gud, som han åbenbarer sig. Vi tror på ham sådan, som tre og en. Nu skal vi i denne video særligt se på, hvordan Gud har åbenbaret sig som en og tre i Gamle Testamente. Og vi skal begynd med at se på, hvordan Gud åbenbarer sig som en. Bibelen lærer tindrende klart, at der kun findes én Gud. Vi møder det udtalt mange steder i Gamle Testamente. Et af stederne er Esajas 44:6, hvor Esajas siger sådan, og han gør det jo profetisk, fordi Guds ånd driver ham til det, og derfor lyder det, dette siger Herren. Han udtaler Guds ord på vegne af Gud. Jeg er den første, og jeg er den sidste. Der er ingen anden Gud end mig. Der er ingen anden Gud i mig end mig. Denne ene Gud, som Gamle Testamente åbenbarer, han er ikke bare Gud for et enkelt folk på et enkelt sted, som man var tilbøjelig til at tro, når man levede i Mellemøsten, så var guderne knyttet til folk og steder. Nej, denne ene Gud,
Han er Gud for alt og alle. Salme 24, vers 1. Jorden med alt, hvad den rummer, verden og dens beboere tilhører Herren. Verden, alt, hvad den rummer, alle verdens beboere tilhører Herren. Der er én Gud, og alt er underlagt ham og hans herredømme. Det er det bibelske billede af virkeligheden. Gud er på tronen, og det er han fra A til Å, fra evighed og til evighed. Og alt er suverænt underlagt hans herredømme. Og det gælder verden, det gælder naturen, og det gælder alt, hvad der er i verden. Og det vil sige, at det gælder mennesker. Og det gælder ikke bare mennesker, det gælder også det, som er i den usynlige virkelighed, ånder. Det her er det bibelske verdensbillede. Der er én Gud, og han troner fra A til Å, fra evighed til evighed, og der er ingen, der nogensinde kommer til at true hans herredømme. Alt er underlagt ham. Når alle ånderne er underlagt Gud, så betyder det, at djævlen er underlagt ham. Det er ikke som vi måske mange gange er tilbøjelige til at tænke, at der i den åndelige virkelighed er to kræfter, som er modsat rettet, og som er måske nogenlunde jævnbyrdige, Gud og djævlen. Og de kæmper. Og vi kan måske være bekymrede for udfaldet af den kamp. Den bekymring finder du ikke skyggen af i Bibelen. Der er én magt, én Gud, og hans troner suverænt over alt og alle, inklusiv djævlen. Det billede, vi får beskrevet af djævlen i begyndelsen af Jobs bog, viser meget klart, at djævlen er helt undergivet Guds herredømme, og han får ikke lov at træde os et skridt nærmere, end Gud tillader ham at gøre det. Han får ikke lov at gøre noget som helst, uden at Gud giver ham lov til det. Hvordan Gud handler i forhold til djævlen, og hvad han giver ham lov til, kan være svært for os nogle gange at forstå, men det, nu skal vi have fat i det her. Han er under Guds herredømme. Totalt underlagt ham. Og han har aldrig troet Guds herredømme, og han kommer aldrig til det. Der er én Gud fra evighed og til evighed. Og han har lovet, at han snart vil gøre en ende på alt det, som djævlen forøver af ondt i denne her verden. Den sejr er givet. Den står fast. Og den blev vundet på Golgata. Der blev djævlen udstødt fra himlen. Han var vores anklager for Gud, men nu er han nedstødt til jorden, og i stedet for en anklager i himlen, så har vi nu en forsvar. En forsvar hos Gud. Og nu arbejder djævlen på jorden, og han har et mål for øje, at få os til ikke at tro, at vi har en forsvar. Han kan ikke fjerne ham i himlen, men han kan få os til ikke at se ham. Han kan få os vendt bort fra ham, men han kan ikke ændre ved virkeligheden. Vi har en forsvar i himlen, og i kraft af ham er djævlen besejret. Og det er et spørgsmål om kort tid, før han skal endegyldigt fjernes fra denne verden. Sådan er virkeligheden. Vidunderligt, at det er sandheden. Når alt og alle er undergivet Gud, så betyder det også, at alle mennesker har Gud som deres Gud. Og det er igen noget, som jeg tror, vi har brug for at blive mindet om. Vi kan tænke som så, at de kristne, det er dem, der har valgt at have Gud som deres Gud. Men man kan jo også vælge ikke at have det. Og det kan man jo så overveje. Skal man vælge at have Gud som sin Gud, eller skal man ikke have Gud som sin Gud? Den tankegang er fuldstændig absurd ifølge Bibelen. Vi har en Gud, og vi vælger ham ikke. Han er vores Gud. Og hvad vi end gør, og hvad vi end ønsker, så bliver han ved at være vores Gud. Der er nogen, som har været bekendte kristne, og som så vender sig fra den kristne tro. Og nogle gange så kan de vælge at bruge den formulering, jeg har valgt Gud fra. Det er igen fuldstændig absurd ifølge en bibels tankegang. Du har en Gud, og du bliver ved at have ham. Om du så rejser til den fjerneste stillehavsø, smider din bibel ud og bryder alle kontakter til kristne menigheder og kristne venner, og ikke vil
tænke en tanke om Gud. Ikke høre et ord om ham. Han er din Gud, og du skal møde ham en dag. Uanset. Jeg har valgt Gud fra. Det er ligesom meningsfuldt, som at sige, jeg har valgt solen fra. Nu har jeg valgt solen fra. Ja. Så kan du gå i seng i aften, så kan du se, hvad der sker i morgen. Jeg kan godt fortælle dig, hvad der sker. Hvis dagen i morgen kommer, så stiger solen op over dig. Og lige så sikkert er det, at Gud er din Gud, og du skal møde ham. Og derfor er det én ting, som er afgørende. Og det er, at jeg kommer ind i nådens forhold til Gud ved Jesus. For det er ikke et spørgsmål, om jeg vil have Gud eller ej. Jeg har ham som min Gud. Men der er to måder, jeg kan stå over for Gud på. Jeg kan stå under hans vrede uden Jesus. Og jeg kan stå under hans nåde for Jesus skyld. Og det er alt handler om. Jeg har ham. Han er min Gud. Jeg skal møde ham en dag. Men tænk, om jeg kunne komme ind i nådens forhold til ham gennem troen på Jesus. Det er det, som alt handler om. Han ønsker det selv. Han har fuldført frelsen, givet den, og nu kalder han os til at komme til ham gennem Jesus. Det er den bibelske åbenbaring af virkeligheden, som den er. Der er én Gud, og han er Gud for alle. Men denne ene Gud, han er samtidig tre. Og dette får vi åbenbart allerede i Gamle Testamentet, at Gud er mere end én. Og der er særligt to tekster, som er bemærkelsesværdige i denne sammenhæng. Og vi skal se på dem. Den første er Salme 45, vers 7-8. Og nu læser jeg teksten. Den kommer op på skærmen. Og så prøv at være vågen og følge med. Din troende Gud står til evig tid. Dit kongescepter er retfærdighedens scepter. Du elsker ret og hader uret. Derfor har Gud, din Gud, salvet dig med glædens olie frem for dine lige. Følg du med i teksten? Noget du at blive overrasket? Hvad er det, der sker i den her tekst? Salmisten taler til Gud. Din troende Gud står til evig tid. Og så taler han om, at Gud har retfærdighedens scepter, og at han elsker ret og hader uret. Og derfor, han taler stadig til Gud. Han taler til Gud og siger, derfor har Gud, din Gud, salvet dig. Så det salmisten siger, det er, han taler til Gud og siger, Gud, du er blevet salvet af Gud. Gud er blevet salvet af Gud. Hvordan i alverden kan det gå til? Det vi møder her er en af de klareste og stærkeste messias-profetier i Gamle Testamentet. Messias betyder jo netop den salvede. Og her hører du om en salvelse, men du hører, at ham, som bliver salvet, er Gud, og han bliver salvet af Gud. Så det du får åbenbart her, det er, at når Messias kommer, så er han selv Gud. Og han er blevet salvet af Gud. Så der er mere end en, der er Gud. Der er ham, som bliver salvet. Og der er ham, der salver. Og hvad bliver han salvet med? Han bliver salvet med glædens olie. Og olien i Gamle Testament er jo igen og igen, og også i Nye Testament, et billede på Guds ånd. Så det, du møder i denne her tekst, det er i virkeligheden en åbenbaring af alle tre personer i Gud. Faderen, som salver, sønnen, som salves, og ånden, som han salves med. Denne tekst her, den tolkes i Nye Testamente, og mest konkret og direkte i Hebræerbrevet 1:8-9, der tolkes den her tekst som en tekst, der handler om Jesus. Den tekst, som jeg læste her, den har fire ord til sidst, som er meget bemærkelsesværdig. Han taler jo salmisten til Gud, og så siger han til Gud, du er blevet salvet med glædens olie, og så kommer de sidste fire ord. Frem for dine lige. Han taler til Gud og siger, der er nogen, du er ligestillet med.
Men til forskel fra dem, så er du blevet salvet med denne glædens olie. Det er jo en tanke, som er formastelig, at der skulle være nogen, som skulle være ligestillet med Gud. Og de gamle jødiske skriftlærde har jo læst det her, og de må have undret sig. Hvordan kan salmisten tale til Gud om hans ligemænd? Hvordan kan det nogensinde give mening? Det kan give mening julenat, da Jesus bliver født. Han, som er Gud, lader sig føde som menneske. Og her får han sine ligemænd. Han er Gud og menneske. Og som menneske har han ligemænd, for han er menneske på lige fod med alle andre. Men til forskel fra dem, så bliver han salvet med Guds ånd ved sin dåb i Jordanfloden, som indvier ham til den tjeneste, han skal gøre som vores Messias og frelser. Så denne tekst skal kun give mening på én måde ved, at Gud bliver menneske som Messias til vores frelse. Fantastisk stærk profeti om Jesus. Den anden tekst, vi skal se på, er fra Jesajas 48, vers 12-16. Og lidt længere. Jeg vælger at citere den, som den bliver gengivet i vores tidligere oversættelse fra 1931, fordi vores oversættere, som har stået for 1992-oversættelsen, desværre har gjort sig en bestræbelse på at tildække og utydeliggøre i teksten, at her møder du mere end en, som er Gud. Det har de gjort. Ikke ved at ændre ordene for så vidt, men ved en tegnsætning, som kun er med til at skabe forvirring, og ikke så har noget som helst at gøre med det, der står i den hebraiske grundtekst. Så nu læser jeg teksten, som den står i 1931-oversættelsen, i nær gengivelse af den hebraiske grundtekst. Og prøv at være vågen igen. Hør mig dog nu, og Jakob, du som jeg kaldte, mig er det, jeg er den første, og jeg er den sidste. Min hånd har grundlagt jorden, min højre udspændt himlen. Så sårer jeg kalder på dem, møder de alle frem. Samler jeg alle og hører, hvem af dem forkyndte mon dette? Min ven fuldbyrder min vilje på Babel og kaldæernes æt. Jeg har kaldt, har talet og kaldt ham. Fik ham frem, hans vej lod jeg lykkes. Kom hid til mig og hør. Jeg talede ej først, fra først i løndom. Jeg var der, så snart det skete. Og nu har den herre, Herren, sendt mig med sin ånd. Det er ikke nogen nem tekst at følge med i fra ende til anden. Og måske særligt ikke, når man ikke lige er helt bevidst om, hvad det er, jeg skal lægge mærke til. Det, jeg i den her sammenhæng vil bede dig at bemærke, det er, hvem der taler. Det er tydeligt. Det er Gud. Det er ham, som har, han siger selv fra begyndelsen af, det er min hånd, der har grundlagt jorden. Min højre har udspændt himlen. Og det er ham, som bliver ved at tale i jeg-form gennem hele teksten. Han taler så om, at han har sendt en mand mod Babylon. Og det er så kong Kyros. Det er en profeti om perserkongen Kyros, som nedkæmper Babylon. Men så fortsætter Gud med at tale. Kom til mig og hør. Og så siger han, jeg talede ikke fra først i løndom, i det skjulte. Jeg var der, så snart det skete. Og så fortsætter Gud med at tale, og så siger Gud, nu har den herre, Herren, sendt mig med sin ånd. Gud bliver sendt af Gud. Gud bliver sendt af Gud med Guds ånd. Når vi går til Nyt Testament, så kan vi se, at ord og begreber fra den her tekst er taget ind i Nyt Testament som vidnesbyrd om, at disse ord og begreber henviser til Jesus. Hvem er det, der kan sige, jeg er Gud, jeg har grundlagt jorden, udspændt himlen, og jeg bliver nu sendt af Gud med Guds ånd? Det er der kun én, der kan sige, og det er Sønnen. Sønnen, intet er blevet til uden ved ham, det fortæller Nyt Testamentet. Johannes evangeliet kan blive let. Uden ham blev intet til af det, som er. Han har skabt himlen og jorden.
Han bliver sendt af Gud, med Guds ånd. Og igen har vi altså her en tekst, som taler om alle de tre personer i Gud, og faktisk afdækker, hvad der er deres indbyrdes forhold i forbindelse med Jesu komme. Herren, Faren, sender Sønnen med ånden. I lyset af de to tekster, jeg har nævnt her, så er der nogle ellers ret dunkle og gådefulde formuleringer i skabelsesberetningen, som vi har bedre mulighed for at forstå. I 1. Mosebog, kapitel 1, vers 26, så taler Gud og siger sådan her. Gud sagde, lad os skabe mennesker i vort billede, så de ligner os. Og så kan man jo overveje, hvem er det, der siger det her? Hvem er dette os? Og nogen har tænkt og sagt, at det nok er Gud og englene. Men det giver ikke mening i lyset af det næste vers. For i det næste vers får du faktisk at vide, hvem det er, der siger vi og os. Gud skabte mennesket i sit billede. I Guds billede skabte han det. Det er vi, som vi møder i vers 26. Det er Gud. Allerede på Bibelens første blad får vi altså åbenbaret, at der er én Gud, og samtidig er der mere end én, der er Gud. Det ser vi glimt af i Gamle Testamentet. Det er ligesom stjerner på en nattehimmel, så ser vi glimt af, at vi har at gøre med en Gud, som er mere end én, og dog én. Men når vi så kommer til Nye Testamentet, så er det som om solen står op, og så brænder det igennem med fuld og vidunderlig klarhed, hvem Gud er i sin flerhed, Fader, Søn og Helligånd. Og hvordan denne treenige Gud har grebet ind til frelse for os, det skal vi se på i næste video.